Hvad så allesammen, og velkommen til den her video her. Det I kommer til at se i dag, det er en best moment med gutterne. Det vil sige, Oscar han laver altså også en video her, hvor han tager alle de videoer, han har redigeret, og klipper sammen til én best moments. Men i hvert fald, hvis du godt kan lide den video her, så husk at smide et like på videoen. Og så skal du selvfølgelig huske at gå ned og abonnere på vores kanal. Vi er så tæt på at ramme 200.000 abonnenter. Det er fuldstændig sindssygt, det er gået så stærkt. Skynd dig ned og tryk på abonner, så kan du blive en del af Kender Du Det inden 200.000 abonnenter. Men i hvert fald, her kommer best moments med gutterne. Hvad fanden er Hvis du tisser i bukserne lige nu, ikke også, så er der, så er der titel i der. Skal jeg måske tisse i bukserne? Yeah! Er du en lille piv, Frans? Fuck dig, mand! Nej! Der blev sagt bund. Det er en under. Om jeg måtte bare 20 og 1. Han er tisse i den. Jeg skulle ikke løbe så langt væk. Velkommen i studiet. Velkommen. Tusind tak, hvor du sidder. Yes, så er vi klar. Yes, du spørger yes. Bare. Hej venner. Nej, hvad så gutter? Er et levende væsen? Ja. Det kom du så meget tættere i mål på. Ja. Så er jeg i hvert fald ikke en køkkenkniv. Er et menneske? Nej. Okay, gutter du ud, jeg er et menneske, hvor roligt. Kan jeg gå på fire ben? Nej. Er et dyr, der lever udenfor? Ja. Har jeg snakke farver? Nej. Okay, skår jeg mange damer som det her dyr? Nej. Spiser jeg grøntsager eller spiser jeg kød? Ja, altså hvad skal vi svare? Spiser jeg kød? Nej. Spiser jeg grøntsager? Nej. Er jeg større end en sko? Nej. Jeg er 45. Nej. Jeg er mindre. Ja. Er jeg større end en tommelfinger? Nej. Nej. Er jeg en slags slange? Nej. Ja, altså. Kategorien, det du har kunnet spørgsmål. Minder det om noget, Tobias har noget i bukserne? Ja. Og vi får som 1 minut til at bygge det højeste tårn. Er I klar? 3, 2, 1, nu! Gør det som Elias i starten, vi huske hvad gør jeg i starten? Kom kæft, Elias. Sekunder. Vi skal snakke sammen. Hvad gør vi? Vi skal give mig. Hvad sker der, mand? Jamen slæb, vi skal slæb. Ja, vi skal slæb. Nej! Nej, hvad laver I? Ej, det var god rør. Hvad kan man se i mit? Prøv at se et rør. Nej, hvad med skub, mand? Prøv, jeg vil godt lige sige en ting. Jeg tror, jeg var den stiveste menneske i går. Jeg har aldrig nogensinde været så fuld før. Og vi blev hentet i en fucking taxa, hvor der tog børnepasning på, og der er to babyer på siden. Det jeg kunne huske i går, ikke også? Jeg sad på bordet, mega fuld. Altså, jeg ligger næsten og sover. Så siger Elias til mig, Jeppe, vi skal ud nu. Så går vi ud, og så knækker jeg mig. Hvem skider? Må jeg faktisk gribe dig? Joker du? Hvad skal ja, er klar. Hvad mener du? Hvad skal jeg gøre? Jeg laver bare salto. Og du skal gribe mig. Kan jeg svinge dig rundt eller noget? Ja, du skal svinge mig. Mener du det? Hvad mener du? Så du hopper bagover. Jeg svinger dine ben rundt. Ja. Ja. Bare skal kroppen, hvis han er ved. Hvad laver du, Mads? Kør lige tur, så jeg gider sgu ikke rydde op, altså. Jeg tror, det er. Tager du motorvejen?
Hvad? Nej! Hvad laver han? Vi fikser det, hold kæft. Ej, nej! Gør det igen, gør det igen! Nej! What the fuck? Ej, det røg ud over alt. Er I klar? Okay, det er seriøst kogerne her. Fuck, det ser luksus ud, det gør. Det ligner paradis, det her. Der er sygt på det. Du er sygt, det er ikke det. Det er for mig, der tidser. Nej. Jo. Ej, det er ulækkert. Jeg skal ikke fucking kramme. Nej, stop. Stop. Jeg skal lige opnå nogle 40 minutter, give vi en max gas. Okay, hey, velkommen til. Hej. Du kan bare spørge. Lav en grim ansigt. Er jeg levende? Nej. Er jeg en ting? Ja. Hvordan kan I være i tvivl om det? Er jeg en person? Nej. Kommer jeg ud af en krop? Nej. Bliver jeg brugt på en krop? Ja. Ja. Er det et supplement til kroppen? Hvad er det? Nej, det er det ikke. Nej. Påfører man det på kroppen? Nej. Har I prøvet det? Er det en ting, man kan bruge? Ja. Har I prøvet at bruge det? Ja. Hvad mener du? Er det noget, man kan gøre? Altså noget, man fysisk kan gøre? Ja. Nej, det er det ikke. Hallo, kan vi få drøjer ud af studiet? Er det sådan en aktivitet? Nej. Er det i det lokale? Ja. Ja. Har I berøring med det? Sidder det på kroppen? Ja. Kan det være langt og kort? Ja. Sidder det på et stykke kød? Ja. Er det forhud? Ja! Tak for den omgang. Jeg hopper ned til studiet nu, og så er det den næste. Og det er Oscar. Hvad med at tage det der med? Når du nu? Ja. Når 1, 2, 3 nu. Ej, hvor du sjov, Tobias. Find noget mælkechokolade, det virker. Nej, jeg har mælkechokolade også. Nu står du. Jeg synes, det var okay. Mads. Skal vi gøre sådan en mælk, Mads? Åh, det er stærk, mand. Åh, det er stærk, mand. Skal du skynde dig, Den her mælk er 5 dage for gammel. Nej! Og vi kom flyvende med storken til et gudsforladt sted. Åh, de smukke unge mennesker, gud, de må have en dejlig dag. Jo, det er så f***ing lige meget, for vi skal alle sammen dø. Jeg har simpelthen fået besked på at starte, men det er med riller og dutter og alt muligt. Ej. Det er starten, der er værst. En riller. Der er røvsnottet her. Riller i, jo. Åh, jeg kan mærke, de riller der. Jeg skal skåle med sammen. Kan du bare suge til? Nej. Og suge til bare ind. Ej, hvor er det klamt. Det var ulækkert, det der. Positivt ting, man får fucking meget renset ud i næsten. Ja, det brænder. Også skal jeg gøre det 2-3 gange før. Det er lyd der. Det var med mint, den der du fik. Det var meget bedre. Kom nu, bro. Jeg tror, jeg kan stå op af det her. Vis du min bror. Kom nu. Du kan godt fange den nu. Kom nu. Ej, jeg kan fuck mit ansigt. Også kan I, når I sidder og redigerer det her, så skal I bare vide, at I klamme. Ja. Fuck, jeg får taget 3 videoer. Der er ikke nogen, der rønner over det. Så er det lidt til at hydrere os selv, ikke? Åh nej. Of course. Jeg har været ude at konkurrere og været ude at købe plastikindpakning og det hele nede fra Sydkorea af. Jeg spurgte en, der hed Ching Wong Lee, og han sagde, ved du hvad, Benjamin, jeg vil så gerne hjælpe dig med det her. Så jeg har lavet spaghetti bolognese hjemmefra. Det har kogt i 7 timer. Lavet pasta carbonara, det har ikke kogt så længe, men det har kogt i cirka 2 timer. Vi har lige været ved at koge vandet herovre. Det her, det er deluxe vand ind op fra Norges fjelle. Cirka 7 gange som mineral som normal vand. Jeg var ikke til følebilleder. Så er Elias, mand. Også kan Elias, mand. Fucking røvhuller. Når I ser det her, så vil jeg bare lige fortælle jer, at fuck jer, mand. Så vil jeg lige sige, til jer, der ser videoen, at Oscar har en lille pæk. Er det bare ikke noget? Det er en god hovedbud. Prøv lige mærke den. Det er en god hovedbud.
Er det? Åh, latterligt, mand. Er du stand? Skal vi have den? Må lige prøve, må lige prøve. Åh. Er det sindssygt? Det er helt vildt. Vi er f***ing dumme, mand. Må du prøve? Så har vi jo en tilbage, og det er jo Oscar. Vi mangler Benjamin. All around me are familiar faces. Okay. Det er pisse irriterende, jeg er knap, altså. Så vil jeg gerne have, at vi tager kig på siden, mand. Bare lidt hurtigt. Du har halvfed på, du har. Nej, jeg har. Lav ansigtet, mens. Hvad har jeg fik? Ansigtet. Hvad har jeg fik? Dit ansigt, for fanden. Nå, thumbnail ansigt. Mm. Gør noget sjovt. Det er hverdag for mig, det her. 3, 2, 1, go! Bum, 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 bum. Langsomt, B. Der er stadig over det hele igen. Ej, ikke du. Oh! Alt for koldt. Ej, nu skummer det jo. Ikke så meget, mand. Nej, bror, mand. Op ved siden her. Hallo? Ja, for helvede. Prøv. Prøv. Ej, bror. Jeg ved, hvad jeg flytter, bro. Du fucking halvud. Var du mærkelig, eller hvad? Ja, bror, giv mig 5 sekunder. Nej, 3, 4. Ja. 4. 1, 2, 3, 4. Jeg kan. Ja. Hvordan ved I, hvad min yndlingsfarve er, drenge? Ja, det er sådan, du ser ud i ansigtet, tror jeg. Nå. Mm. Det kan jeg ikke lide. Det kan jeg simpelthen ikke lide. Min yndlingsfarve heller ikke pink, det er faktisk grøn. Hvorfor? Det ligner pis. Hvad tror du, du laver? Vi er inde i voldtægtsgyden, når man lægger det op. Den er nemlig lavet. Din værdighed. Den skal jeg op og have. Prøv lige at se hovedet ud. Er du klar? Med øksen. 1, 2, 3, nu. Du har haft semi i hvert fald 2-3 gange. Nej, det tror jeg ikke har. Jeg har haft det 1-2 gange. Hvad er det? Ej, drøjer. Hvad står der? Prøv lige. Vi er nødt til at lige snakke om på den anden tidspunkt, det der. Ja, det var drengeløg. Det var drengeløg. Ja. Over skræmmekrogen. Det er godt. Så kan du stå der i 5 minutter, okay? Ja, ja. Okay. Okay. Kom værter. Jeg skal sgu lige lidt opkære på den på det. Du er simpelthen så pisse høj. Ja, det er sgu godt. Ja, den er god der. Du gætter bare løs. Er jeg et menneske? Ja. Er jeg kendt? Nej. Er jeg i det her rum? Nej. En fodboldspiller? Nej. Er jeg en sanger? Nej. En violinspiller måske? Nej. Du var en dumbød der, du har ikke procent. Ja, det var rigtigt. Okay, faktisk med for helt nøje på, når du står her. Okay, jeg er sådan semi-kendt. Nej. Nej. Der er mange, der ved, hvem personen er. Okay. Nej. Du er ikke kendt. Overhovedet ikke. Kender vi alle sammen personen herinde? Ja. Er det ens mor? Ja. Det er bare at sidde på Jeppes mor. Nej. Du har ikke kendt det, mand. Okay, altså. Benja, er du kommet ud af personens... Nej. Tobi, er du kommet ud af personens... Nej. Hvor er du? Nej. Er det jeres mor? Nej. Er det min mor? Nej, hvordan jeg meget til mig selv? Du fik selv, der hed din mor. Nå, din mor? Ja. Nå, for helvede. Er der madkrig, eller hvad? Sorry, drøjer. Er der madkrig? Nej, drøjer, han gør det ikke. Gør det. Kom herover. Hey. Du må få et stykke slik. Jeg har skåret for en gør brød, og jeg har stegt nogle voldgode æg. Tobias har faktisk lavet æg, så han bliver selvfølgelig forvirret. Nogle voldsomt æg. Det er dårligt, de ikke der. Hvad er det? Tror jeg ikke. Ej, det er, du står op. Kan vi tage en kop med? Nå, men mobil! Jeg ved, at min højre klub, hvor han ikke tager sådan en kop med.
Ja, sådan er sådan med. Ja. Og så tager du kappen af hjemme. Har I peber, Elias? Ja, vi har peber. Det står ved siden af salten. Så gør vi også. Tag peber med. Tobias har spurgt flere gange nu, om vi kunne tage en kop med ind, men vi gør det ikke. Hvad fanden er der galt med jer? Kan du godt lide det der, tror jeg? Nu er jeg den hverdag for mig nu, det her. Jeg skal fucking smøre. Hvorfor er du mærkelig, tror jeg? Ej. Det er jo det mest nemme. Altså, hvad? Fuck, man. Altså, hvad? Altså, jeg ved ikke, hvad I putter på jeres boller, men jeg har puttet smør på mine i hvert fald. Det er klart. Det er pisse klart. Har I set stupid? Gør det der, hvor han løfter tungen, var der også sådan. På det overvej, det vidste. Hey, mand, dreng. Kan I mærke sukker? Ej. Åh, du. Øj. Øj, det er hovedet. Den er lidt kedelig grå. Ligesom en gråværsdag. Nu kommer noget farve. Lige præcis. Det er lækkert. Så Jeppe har fået en god teknik herover. Jeg har fået herover. Lyserød. Det er en stabil farve. Når du ser det her, Mads, skal du bare vide, at jeg fucking elsker det her. Jeg elsker det også, Mads. De er så stærke, dem her drenge. 3, 2, 1. Skål. Mads, du er super. Ej, for helvede. Ej, hvor de stærke. Hvad er det med chili i slik? Det giver ingen mening. Og hvem køber sådan noget? Hvem køber sådan noget? Jeg synes, det er et voldfrøren. Hvad er det, du laver? Æg. Det er ikke frøren. Det ligner smør. Og det er æg for sjov. Det er jo heller ikke til at vide. Eller det kunne du ikke vide. Det er sådan, at jeg kan lide noget sådan. Ej. Min udfordring er, at I skal tage hvidløg i munden. Nej, det gør jeg ikke. Det er at tage hvidløg. Gør det. Det gør jeg ikke. Hvad stemmer I? Jeg stemmer for. Nej! Deres blok. Nej, jeg er bare gudseng. Jeg vil have en lusing. Nej, det kan du ikke få. Jo, jeg vil have en luk. Dreng, I snurrer det lort. Ja, det gør vi. 3, vi også op, Mads. 2, 1, skål! Øj. Jeg vil ikke. Det kan vi bold godt, når vi gør det hurtigt. Det er bare det bare chili. Lad os, nu stopper du bare som ikke. Nej, jeg vil sætte noget drik hurtigt. Hvor er det godt at se jer. Har du det godt? Ej, jeg har det rigtig godt. Jeg har det rigtig godt. Kom til mig. Jeg vil filme dig. Okay, jeg slår drøjer ihjel i så. Drøjer, kom med, jeg slår dig ihjel. Okay, men kan man overhovedet se min bunk? For den der bunk. Prøv at se, min har en hæl. Nej, hvad laver du? Det er drøjer. Ej. Det vil sige. Må jeg lige få en af de der chokolade, der er til at sige en challenge til dem? De der, den er sådan drøjer. Nej, lige vent, det er venstre. Jeg lige vil sige den der. Ej, hvordan kan I lige så lidt simpelthen? Nå! Hvad er der sket med dig, bro? Jeg ja, blev lyttet ind i sko, man, sådan, så jeg var fremme i den der fucking bord, man, så var min fucking tog ind i kanten, man. Er du en lille pivefrans? Fuck dig, man. Du bliver ved med at slå den samme tog. Du har 10 til, og du slår den samme. Du slår den samme tre gange. Gå ned og spil lotto lige nu. Du skal da pisse alle, du rammer den samme fod tre gange. Jeg har 10 af dem, man. Hvorfor rammer den samme? Fordi den er stor og grim. Vi kan se på titlen, så skal det handle noget om kameraruller og noget med noget private billeder. Ja, er I klar, drenge? Ja, man! Ja! Fuck, jeg er lækker, man. Så du den måde, jeg vippede på hovedet på? Ja. Nå, men nu er der! Nej. Det er bare vejen til diabetes, det her der. Er noget med, at vi anbefaler ikke at gøre det her derhjemme, eller hvordan fungerer det? Hvis I kan, så gør det. Ja. Jeppe! Benjamin! Da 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 da. Og Benjamin Manakel med. Yeah. Manakel. Aldrig kunne jeg sige det efter navn. Det er okay. Manakel. Manakel. Manako. Monopoly. Ja! Yeah! Sølvpapir! Sølvpapir! Men i hvert fald, det var alt for den her video. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber virkelig meget, at I kunne lide den her slags video. Det er faktisk Jeppe, der opfordrede ideen til os. Hvis du godt kunne lide den video her, så gå ned og like den video her og vis jer support. Og hvis du ikke har abonneret på kanalen nu, så skynd dig hernede og gør det. Det er gratis, det er fedt, og det er lækkert, og alle gutterne er med. Vi har nemlig lavet en fælles gutterne Instagram, kommer til at stå lige her. Så skynd jer ind og følg den. Ja, og håber ved at tjekke alle de andre gutters videoer ud, så vi er filmet den weekend. Ja. Ja. Og så er der ikke mere tilbage at sige, vi ses. Hey.